Revisor eller læge, det er noget som hun ikke magter. Hun vil have en fyr, der drøber DMJ-X-faktor. Brandvarm i strandbaren, våd selv i tørker. Så bare kom og hyg, vi elsker nørder. Det er den fjerde statsmagt, ikke for sjov at vi dømmende. Kapsejlads til Christiansborg, vi går det efter i søndende. Og alle jer unityper kan være nok så vidne. Men fuck hvor I kedelig, lad nu os som formidle. Gør os en tjeneste, bliv laboratorier. Mens vi er ude på farten og brygger banger historier. Business boomer, englefisse energi. Hvis det er nyhedsværdigt, vi er helt på pletten som penalty. Og jeg kan lidt af hvert ud over oplyse færne. Man har aldrig læst jura, men lover der styr på sagerne. Skal ikke bruge syg for at sige min rim er vanvittig. Ring til BSS, for tallene er grønnere end en hippie. Alle studier kigger, og jeg ved de er sure. For alle deres damer har kurs mod Kurt. Interviews, lav flus. I kender stilen, det er ikke breaking news. Det er ikke breaking news, makker. Alle andre studier tom snakker. Det er ikke breaking news, makker. Mand i marken laver nye lapper. I ved jo hvor det sker, Helsingforsgade 6. Småfuld af mads op i barn laver tricks. Både klog og lækre, damn right, det er et flex. Journalist eller komopi, du glemmer nemt din ex. Hvad angår andre skoler, man er ikke imponeret. Jeres gamle gule vægge gør mig så deprimeret. Også vi er nyrenoveret, så det er klart folk vil blive. Har en Starbucks på skolen, hvad ellers skal jeg sige? Hvad ellers skal jeg gøre for at de kan forstå? Journalisthøjskolen, den har altid været på. Den her går ud til Umbi, burde ærligt bare stoppe. Sygt at blive læge for at få lov at røre ved kroppe. Gas nu ned i trøj fed. Jeg kender jeres ryg, giver mening i medicin. For barn har aldrig været syg, så jeg er kurt på ny. Vi er de bedste i by, åbner 1345, bruger der allerede kø. Alle studier kigger, og jeg ved de er sure. For alle deres damer har kurs mod Kurt. Interviews, lav flus. I kender stilen, det er ikke breaking news. Det er ikke breaking news, makker. Alle andre studier tom snakker. Det er ikke breaking news, makker. Mand i marken laver nye lapper.